nået til episode 16, og det er igen ved at være et stykke tid siden, men ikke helt så galt, som det plejer at være. Jeg hedder Bettina, og det er mig, der står bag Anitas World. Min mand er begyndt at hjælpe lidt til, men ellers er det mig, der står bag alle farvningerne. Det her, det er en strikkepodcast, så er du ikke interesseret i garn og strik, så skal du nok finde en anden podcast at se. Det er nok ved at være et stykke tid siden, at jeg har præsenteret mig selv. Som sagt hedder jeg Bettina. Jeg er 42 år gammel, og jeg bor op i det nordjyske, op i Fjerritslev. Flere af jer kender måske Svingklub Badehotel, og det ligger 5 minutters kørsel fra mig af cirka. Jeg er gift med Uffe, og sammen har vi 2 børn. Chili på 18 og Tristan på 13. Vi har 2 små katte. Nej, det passer ikke. Vi har 2 meget store katte. Den ene vejer 10 kilo, og den anden vejer, jeg tror, 6 eller 7 kilo. Og det er altså ikke, fordi det er sådan nogle mega Maine Coon-katte eller sådan noget. Det er ganske almindelige huskatte. De er bare blevet rigtig tykke. Så, men ja, sådan er det hos os. En lille nyhed. Inden længe, så vil vi få en lille ny i familien. Og bare roligt, det er ikke mig, der venter mig. Det er vi over det der. Nu vil jeg gerne sidde og drikke rødvin og nyde, at børnene de er store og kan passe sig selv. Så det er vi over. Men vi skal have en ny hundevalp. Nu har vi ventet på det et stykke tid, og jeg ved også, jeg har nævnt det på podcasten tidligere. Men det skal lige passe ind med arbejde, og hvad kan man sige, man skal også have overskud til det, og der skal være plads til, at vi skal til hundetræning og sådan nogle ting. Men nu kan vi mærke, at det vil være tid. Så omkring den 8. december, selvom der er et stykke tid til endnu, så skal vi hente en lille hundevalp. Vi har fundet stedet, hvor vi skal have det fra, og de blev født for cirka 14 dage siden. Og det er en Labrador Retriever i sort og en hanhund. Så hvis jeg husker det, skal jeg prøve at sætte et lille billede ind. Det ikke er nødvendigvis ham, vi skal have, fordi at de har 4 tæver og 5 hanner, tror jeg. Og det er jo lidt vigtigt, at vi får valgt den hanhund, der passer til os. Og det har jeg simpelthen lavet dem om at finde ud af efterhånden, som de vokser op. Så det må vi vente og se. Men jeg kan da sætte et lille billede ind af, hvordan de ser ud i hvert fald lige nu. De har ikke engang åbnet deres øjne, så de er altså meget små, meget yndelige. Så det er... Nå, til side med det, der bliver ikke så meget privat snak i dag. Og heldigvis kan man sige, fordi det betyder bare, at der ikke er sket et eller andet vildt, eller jeg ikke kan overskue verdenssituationen igen, og er gået ned med stress, eller ungerne, eller hvad ved jeg. Så det kører der ud af heldigvis. Jeg synes, vi skal springe ud i det. Jeg tror ikke, den bliver så lang, som den var sidste gang, men der manglede vi også at skulle igennem en frygtelig masse, men never say never. Færdig strik. Den har faktisk ikke været på Instagram, men nu jeg ved ikke hvorfor, fordi at, det er sådan set bare lidt ringe fra min side af, fordi den har faktisk været færdig i lang tid. Men det er min lupinsvætter af Hanna Remmen. Den er færdig, og den er kommet til at se sådan her ud. Og jeg synes, den er blevet super, super lækker. Jeg vil sige, at den er nok blevet en del tykkere, end hvad jeg lige havde regnet med, så det er ikke... Det bliver ikke en, jeg kommer til at bære indenfor. Altså, det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan. Så skal det i hvert fald blive rigtig, rigtig koldt til vinter, og vi stadig ingen varme på. Men jeg synes, den er blevet rigtig fin. Den er strikket i 2 tråde. Jeg vil lige prøve, at I kan se den lidt tættere på her. Og nogle fine detaljer op ved halsen her, synes jeg. Og det har hun også gjort på ærmerne og ribben ned i bunden her. Jeg har strikket den i 2 tråde minkgarn og 1 tråd af min mohair sport i farven My Way. Og det er sådan en mellemting mellem en sandfarvet og en grå. Den er mere varm end grå, men den er ikke lige så varm som en sandfarvet. Mønsterfarven er waterfall, men den er så til gengæld strikket i 3 tråde. Minkgarn, fordi der putter hun i opskriften ikke mohairen med i. Det vil jeg sige, det kunne jeg godt have gjort, fordi du kan ikke se det, fordi den mohair, jeg bruger, det er min nye mohair sport, og den er simpelthen så langhåret, så
den går alligevel sådan ind over, så jeg tror ikke, det havde gjort nogen forskel, hvis det var, at jeg havde brugt en mohair i det også. Udover de her detaljer, den har her, så har den faktisk forneden her, kan I se, vennerækker bagtil. Og det er faktisk ikke noget, jeg har gjort i før. Så det er første gang, jeg har prøvet det, og jeg var sådan lidt skeptisk med det, hvor godt det blev. Men jeg synes ikke, man på nogen måde kan se nogen steder her, at jeg har vendt. Og det er faktisk ret meget, synes jeg, den er bagtil. Men jeg må nu indrømme, at efter jeg har prøvet det, så er jeg godt nok blevet varm på det, det må jeg sige. Hold nu op, hvor ser det smukt ud. Jeg synes, det gør blusen meget mere elegant, at den ligesom lige går længere ned bag til. Og jeg synes, ud over at gøre den mere elegant, så synes jeg også, den... jeg synes bare, det ser skidesmart ud. Det må jeg lige indrømme. Det synes jeg. Hvad var det lige, jeg ville sige med den? Jo, jeg har lavet italiensk aflukning på den. Og, altså, jeg er ikke vild efter det her italiensk aflukning, fordi det tager pokkers lang tid, men jeg synes også nogle gange, når vi har brugt lang tid på strikken, så var det måske en fed idé at bruge lidt ekstra tid på også at lukke den pænt af. Men når det så er sagt, så synes jeg altså ikke... Altså, jeg gør det, at jeg strikker... Jeg bruger Kimi Munkholms, den nyeste. Og jeg strikker to omgange af det der... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men ligesom to forberedende omgange, inden at man strikker den, eller syr den italienske aflukning. Og jeg synes egentlig, det ser underligt ud, fordi jeg synes, man kan se meget tydeligt, at man har strikket de der to omgange herop. I kan se, det ser ligesom anderledes ud. Det er måske bedre på afstand. Kan I se? På den her synes jeg umiddelbart, det faktisk er blevet okay, at den går med rundt, som den skal på den her. Det synes jeg er okay. Nu kan jeg ikke huske, om jeg havde det på en af mine andre svætter. Men jeg ved ikke, hvor pænt det egentlig er, når den skal lave de der to. Hvis der er nogen, der ved, hvordan jeg kan lave en italiensk aflukning, uden at det skal være så tydeligt, at man strikker de to omgange der, så vil jeg gerne vide det, fordi er det meningen, at den skal se sådan noget? Er det meningen, at man skal kunne se de omgange? Fordi prøv at se ærmerne, der kan du også se, ligesom de to omgange, jeg har lavet, hvor man tager den ene løs af, med henholdsvis foran og bagpå, bagarbejdet. Men jeg synes, det er meget tydeligt. Er det meningen, at det skal være så tydeligt? Det ved jeg faktisk ikke. Men nu har jeg gjort det, og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Og jeg kan fortælle jer, at den kunne jeg godt have brugt, da vi var på Fanø Strikkefestival i år. Fordi hold nu fast, der var koldt. Holy moly. Altså de andre år, jeg har været med, har solen bare skinnet, og de har spillet musik udenfor. Og det har bare været super dejligt vejr. Altså den ene dag, der stormede det simpelthen sådan. Det var fuldstændig vanvittigt. Næste dag, så pissede det ned. Det var helt sindssygt, og folk kom bare ind og var drivvåde, og allerede søndag morgen var der allerede folk, der var på vej hjem, fordi de simpelthen opgav det her vejr, tror jeg. Der kunne jeg godt have brugt den her, for der var godt nok koldt. Så på et tidspunkt var jeg ude i at have to hjemmestrikkede svætre på samtidig. Det har jeg altså ikke prøvet før. Så der bliver den her nok god, tror jeg. Alt det, jeg strikker i mit eget garn, det er selvfølgelig reklame. Og det er det meste af den her podcast, da jeg nok 95% af siden strikker mit eget garn. Så er det ligesom sagt. Men det betyder så også, at meget af det, jeg strikker i mit eget garn, det har jeg også med på messerne, så I kan se og mærke kvaliteten og se farverne på det. Og det gælder selvfølgelig også lupinsvætter. Og det gælder også min næste færdige svætter. Den har jeg haft med før. Den havde med på Fanø, der var den blevet færdig, så der er måske nogen af jer, der har set den. Skål i cola. Der er nok nogle af jer, der har set den, men nu viser vi den lige alligevel. Ej, der røg hele mit... Det var hele min fortællerliste her, der røg. Det duer ikke. Men det er ballonsvætter af Petit Nit, der er blevet færdig.
den har jeg drømt om at strikke i, lige siden jeg næsten startede med at strikke. Jeg har drømt om at kunne have sådan en rigtig smuk, elegant sweater på med store ballonærmer og op i halsen, og jeg synes bare, at den er så flot. Men jeg har ikke kunnet ture med det der mohair op i halsen overhovedet. Flere af jer ved nok, fordi mange af jer ser jeg ude på messerne, men at jeg har fået en ny mohair, en der er mere langhåret. Og den kan jeg godt have op ved halsen. Og det er jo simpelthen, fordi den er så langhåret, så den ligger sig. Den sidder ikke og stikker ind, den ligger sig ligesom i stedet for. Den kan jeg godt have på. Jeg vil sige, at hvis jeg sidder ind, og det bliver meget varmt, så kan jeg ikke. Altså, fordi lige snart man begynder at svede, så bliver huden også anderledes. Og så kan jeg ikke ture med den. Men den her, den er strikket i en tråd minkgarn og en tråd af min mohair sport. Begge to i farven Dusty Fall. Og jeg synes simpelthen, at den har nogle super lækre detaljer. Nu skal jeg prøve at se op fra halsen af og så ned til skulderen her. Der har den simpelthen sådan en smuk detalje hele vejen her. Simpelthen, den er flot. Og så er jeg altså bare vild med de her mega ballonærmer. Og så synes jeg, hun gør det rigtig flot med indtagningerne til ribben her. Kan I se dem, hvis jeg gør sådan her? De er simpelthen så smukt lavet, synes jeg. Det kan jeg rigtig godt lide. Så den er jeg super glad for, og den har jeg så også lavet italiensk aflukning på. Men se, den synes jeg ikke er lige så tydelig med de der to rækker. Kan I se det? Ja, måske lidt ved ærmerne. Ja, måske lige lidt der ved ærmerne. Men ellers synes jeg faktisk ikke, det er så tydeligt. Og jeg har lavet det fuldstændig med en til hinanden. Jeg har lavet det fuldstændig ens. Men det er måske, ja det ved jeg ikke, fordi det andet er tykkere, så kan man bedre se det eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Kan I se? Jeg synes slet ikke, man kan se det på samme måde. Men det er måske forskellen i garnet. Men igen, jeg ved det ikke. Og den er virkelig, virkelig lækker. Det er den altså. Det er faktisk det, jeg har af færdigt strik. Men der har også været travlt. Ja, jeg har været på Fanø, og vi gør klar til, at i morgen, der kører Uffe og jeg sydover mod Fredericia og skal til kreativ messe dernede. Så der er travlt, så det er begrænset. Og så hjælper det så heller ikke, når man går i gang med noget og når rigtig langt og finder ud af, at det er nok ikke sådan, det skal være. Men det kommer vi til. I gangværende projekter. I sommer var jeg i Italien. Og der var jeg nede og mødte Pia fra 50 Fabulous. Og vi var en tur inde i Como by ved Comosøen. Og udover at spise og hygge og drikke, så skulle vi selvfølgelig også på besøg i en garnbutik. Og det var vi. Og jeg ville have noget hjem, som ikke var noget, som jeg kendte derhjemmefra eller et eller andet. Så jeg fandt noget, der er lavet i Italien. Og ser sådan her ud. Big wool. Det er 100% fine merino. Og den løber 80 meter på 100 gram. Så den er rigtig, rigtig chunky tyk. Og jeg var vild med farverne, fordi de er både brune og grønne, gule. Sådan rigtig efterårsfarver. Og planen med det her, det var, at det er lige farver for min mor. Hun elsker sådan nogle farver, og jeg tænkte, at hun kunne godt bruge sådan en rigtig stort kavl, altså en halsedisse-agtig, eller et kæmpestort tørklæde. Så jeg købte en del af dem her med hjem, fordi jeg var lidt i tvivl om, hvor meget jeg skulle bruge, så tænkte jeg, at jeg ellers kan lave en fed hue, eller nogle mega tykke vanter af det, eller sådan noget. Men jeg kan mærke, at det har ikke trukket så meget på mig. Jeg ved ikke, om det er de store pinde, jeg skal op på, eller hvad det er, der gør det, men jeg kan bare mærke, at det ikke er sådan noget, hvor jeg tænker, yes, det skal jeg bare i gang med. Så den anden dag, der fik jeg startet op, og jeg blev enig med min mor om, at det skulle være et ganske min halsterklæde, fordi garnet er så
jeg ved ikke, om man kan sige rodet i sig selv, men der skal, jeg kan jo ikke lave mønster i det her, så bliver det noget værre noget. Så bare ganske almindelige tørklæder, langt tørklæde. Og det gik jeg i gang med. Og jeg tror, jeg fandt frem til, at jeg skulle bruge pin 12. Så nogle basser her. Det har jeg aldrig strikket på før. Og ja, det er også hårdt for hænderne, det kan jeg godt mærke. Og jeg fejler altså ikke noget af mine hænder, men jeg kan godt mærke, det er hårdt. Og så gik jeg i gang. Og det ser sådan her ud. Den ene side og den anden side. Ganske min ret strik. Og det er faktisk fint løst. Det er ikke sådan, det virker tungt og tykt eller noget. Altså, der er fin luft imellem, og det virker egentlig meget lækkert. Men det bliver altså det bliver del med noget tykt at have rundt om halsen, inden jeg er færdig. Jeg laver jo et i-kort fra start af rundt i enden her rundt herude her, for ligesom at lave en finish på den. Men jeg kan bare mærke, at det er stadig, altså lige meget hvordan jeg vender og drejer det her, og jeg siger, det er løst og sådan noget, så er det bare mega tykt. Og det vidste jeg selvfølgelig godt, men jeg kan bare mærke, at jeg havde ikke regnet med, at det var så tykt, da jeg strikkede det. Og hvis jeg skal strikke et 1,5 meter langt tørklæde i det, og så hun skal have det rundt om halsen, jamen så tror jeg, hun bliver væk. Og nu kan jeg ikke finde ud af, hvad jeg skal gøre. Så min plan er at tage det med op til min mor og vise hende det her, og så ligesom, hun strikker også selv lidt, eller hun hækler nu, for hun kan ikke strikke mere på grund af hendes fingre. Og så ligesom selv lader hende vurdere og sige, om det er noget, hun tror, der kan blive til noget. Jeg har godt nok min tvivl, men ellers må man jo ende med at strikke nogle puder af det, eller et eller andet. Jeg synes i hvert fald, farven er fin nok, og det er lige hende. Det er med godt nok tykt, altså, det må jeg sige. Så det ved jeg ikke lige helt, det er lige gået lidt død i, eftersom det ikke bare lige var noget, der var ligesom jeg ville have det. Så det vender jeg lige tilbage med, hvad det bliver til det der, for det kan jeg delvæk helt finde ud af. Nå, lad os lige se, hvad det var. Jo, så går jeg i gang med sokker. Jeg er jo ikke den store sokkestrikker, men jeg kunne godt mærke, at hvis der skal blive køligt, så skal jeg også i gang med at gøre et eller andet til vinter, så jeg heller ikke fryser mine fuser. Men det skulle selvfølgelig, synes jeg, være mit eget strømpegarn. Jeg er lige ved at vikle ud imens, så kan jeg se, at det er viklet fuldstændig ind. Så jeg har så fundet mit alpaka sokkegarn frem. Og valgt en, som jeg synes, jeg er jo stadigvæk mest til, det er virkelig godt ind det her. Det har jeg lagt i tasken et stykke tid. I ved jo godt, jeg ikke er til de der vilde farver, så jeg blev nødt til ligesom at prøve at finde noget af mit eget garn, som ikke var alt for crazy. Ej, altså. Det er lidt nemmere at vise jer, hvis jeg lige får viklet. Jeg er der næsten. Det viser bare, hvor lang tid det her det har lagt dernede i. Altså. Tålmodighed er en død. Ah, hvor er vi der? Så, jeg gik i gang. Og har jeg... Ja, nej. Nej, det har jeg nok ikke. Jeg skulle lige se, om jeg havde flere af dem, fordi så ville jeg lige tage det med til jer, men det har jeg sådan set ikke i den. Men farven hedder Coffee Stains, og den er sådan set bare helt hvid, og så med speckles i brun. Den er neutral for mig. Og jeg er gået i gang, og det er så langt jeg er nået. Og planen er så, at jeg vil have en helt almindelig hvid hæl og en helt almindelig hvid tå på det her. Det er en ganske almindelig vanillasok, og jeg gør det, at jeg strikker ud i et. Og så undervejs, når jeg er nået et godt stykke halvvejs ned under foden der, eller ned på foden, så plejer jeg at samle masker op der, hvor jeg synes, det cirka skal være, og så laver jeg en hæl. Hælen laver jeg med en til tåen med ganske almindelig indtagning af, jeg ved ikke, hvad den hæl hedder, fordi... Gud, der må vide, hvor mange forskellige hæle og tær
muligheder, der findes for at lave det ene og det andet her, og det ved jeg simpelthen ikke, og jeg ved ikke, hvad den hedder. Men jeg laver Man to Tone, og det er det der med, at du tager ind på hver en omgang i begge ender, og så når du tror, jeg tror nok, når du har 8 masker på hver pind tilbage, så lukker du af med Kitchener Stitch. Og jeg ved ikke, hvad den hedder, men det er sådan en, jeg laver på hælen også. Og nogle gange, så strikker jeg et par omgange på den, inden at jeg begynder at tage ind, fordi så har jeg lidt mere plads ovenover. Og det fører mig til strømpe nummer 2. Fordi, vi taler om garner bagefter, men fordi på strømpe nummer 2, der har jeg lavet en, jeg har lavet sådan nogle shorties, jeg er ikke til de der høje skafter. Og der har jeg lavet den hæl, jeg snakker om, der. Og der glemte jeg lige, at jeg nok lige skulle strikke nogle omgange, inden at jeg lavede den hæl. Og det gør så, at når jeg tager sokken på nu, sådan her, så strammer det simpelthen, og det strammer ikke over vristen, men den giver sig så meget, at det faktisk kommer til at se sådan ud, op over vristen, og ikke sådan. Og det skal jo ikke se sådan ud, vel? Det skal jo ligesom være sådan. Så det jeg gør nu, det er, at dem bliver travlet op, det hele. Fordi jeg tror også, at normalt, det lyder som om jeg strikker sokker hele tiden, det gør jeg ikke. Men jeg, de andre gange, jeg har prøvet, der har jeg strikket det på 2,25. Det er det pænt 2,5, og så tænker jeg, så skulle jeg nok ikke have så mange masker. Normalt har jeg 64 masker, og så tænker jeg, jeg skal nok bare have 60 masker. Der var nok også en fejl, fordi jeg tror altså, jeg skal op på 64 masker på pænt 2,5 også. Det må jeg lige om, det tror jeg altså. Så den bliver travlet op, og så bliver det med 64 masker, og når jeg så laver hælen, så laver jeg lige et par omgange ekstra, inden at jeg ligesom lukker af på hælen her. Og den ser altså noget spids ud, men den sidder altså faktisk super godt på min hæl. Så må jeg få pinden ud her. Sådan der. Men den bliver ikke travlet op før efter weekenden, fordi at I er flere, der har spurgt mig på messerne, hvordan et garn som det her ser ud strikket op. Der er lidt spækkels i, og ellers er der nogle mørke, lange striber. Og det kan jeg godt forstå, I spørger om. Og svaret er faktisk bare rigtig svært, fordi at det kommer simpelthen an på, hvad det er, du strikker. Fordi strikker du nu en stor sweater, jamen, så vil sådan nogle striber her, de vil komme i sektioner af måske 10-15 cm ad gangen, så vil der komme hvidt, og så vil den have landet et andet sted næste gang. Strikker du frem og tilbage, så giver det også noget helt andet. Og strikker du i det her tilfælde sokker, så bliver de mere eller mindre stribet. Det kommer jo igen også an på, hvor store strømperne er. Er de mindre, jamen, så kan det være, at du kan nå halvanden omgang med den ene farve, der når rundt, inden den skifter til næste farve. Så den her, den ser sådan ud, vundet op, og sådan ud, strikket op til et par sokker. Og grunden til, at jeg siger det, er det faktisk, fordi jeg har et par sokker, jeg har lidt sokgarn liggende derinde, og nogle af dem ser sådan her ud, bare i nogle andre farver. Og nu ved I cirka, hvordan det kommer til at se ud. Strikket op. Så den kommer lige med på messe, inden den bliver travlet op, så I kan se den på, ned på kreative dage. Så har jeg gang i en Oslohue Mohair Edition. Jeg har fået en ny vinterjakke i en, en meget mørkeblå, marineblå. Og jeg synes, det bliver for mørkt, hvis det bliver en marineblå hue, og jeg har en lyserød, synes jeg ikke lige, jeg gad gå til. Så jeg skulle have en ny Oslohue, blev enig med mig selv om. Jeg er rigtig glad for den Mohair Edition, jeg har i lyserød. Jeg tror også, den er vist frem herinde før i hvert fald. Så den er jeg i gang med. Jeg har strikket det første stykke, vendt og strikker nu den anden vej. Den bliver strikket i en tråd Mohair Sport, ufarvet. Og en tråd hemmelig garn, ufarvet. Det ser sådan her ud. I må gerne se det.
Det her garn vil jeg ikke tale mere om, fordi det er en, et upcoming garn, regner jeg med. Og nu skulle jeg lige prøve at strikke i det. Så. Men jeg kan fortælle jer i hvert fald, at resultatet af de to til sammen, det bliver møg lækkert. Møg lækkert. Det indeholder blandt andet cashmere og silke, kan jeg afsløre. Selvfølgelig. Det er et luksusgarn. Intet mindre. Jo, så tager vi den næste i gang værende. Jeg er selvfølgelig i gang med en Stockholm sweater mere. Den her tror jeg, jeg har vist jeg for nylig inde på Instagram, at jeg har strikket i farven My Way, og jeg er simpelthen så glad for den. Og den er så dejlig, og den er strikket to tråd mohair sport. Og jeg er så glad for den, at jeg blev nødt til at have en mere. Og jer, der følger med ind på Instagram, vil se, at jeg for nylig har farvet en ny farve, der hedder Black Wolf. Den er ikke sort. Den er heller ikke grå. Den er meget, meget mørk koksgrå, tror jeg, jeg vil sige. Og den er her. Den er meget lys her. Den har den farve her tilbage, tror jeg. Så den er meget mørk farve. Den har jeg valgt at strikke en ny en i. Den er her. Godt i gang. Jeg har lavet halsen her og ribben for neden. Og jeg er startet op på ærmet, som jo har nogle venderækker først op, inden at man så strikker rundt. Og jeg er lige startet på at skulle til at strikke rundt nu. Så der mangler lige to ærmer, så har jeg en ny Stockholm sweater v-neck. Jeg elsker det, for jeg kan rigtig godt lide at have det uden på skjorte og sådan noget, når det bliver lidt koldere nu her. Så den er jeg også i gang med. Det sidste, jeg er i gang med, det var sådan set det projekt, som jeg prøvede på at fortælle jer, at det er lidt træls nogle gange, når man går i gang med et projekt, og så man finder ud af undervejs, at jeg nok må pille det hele op, fordi jeg tror ikke, den er blevet helt, som jeg gerne vil have den. Jeg havde noget garn på lager, som ikke er mit eget, som jeg engang har været i gang med at strikke et kæmpe sjal af. Et, som Pia fra 50 Fabulous, hun viste på hendes podcast for meget lang tid siden. Det var et kæmpe stort, gråt trekantsjal, og det var mega stort. Mega stort. Og jeg faldt bare pladask for det og tænkte, det vil jeg bare have. Og jeg er også næsten færdig, tror jeg, med det. Det er ikke, fordi jeg mangler så meget. Jeg mangler stadig noget, men ikke så meget. Men nu kan jeg bare mærke, at jeg er gået lidt fra det sjal, og så tænker jeg, så vil jeg strikke noget andet i det. Og det er strikket i Drops Air farven 04. Sådan en lækker grå en. Og det, jeg er gået i gang med, det er Sunday Cardigan af Petit Knit. Og det er meget fedt for mig en gang imellem at få sådan noget garn her og strikke det, fordi jeg har ikke, jeg har sjældent noget garn hjemme, som er så tykt. Eller hvis du strikker flere tråde sammen, som man jo også kan gøre, at det bliver så tykt, fordi der er så meget silke eller cashmere i mit garn, så hvis du strikker så mange tråde sammen, så vil det simpelthen blive for tungt. Så du vil ikke få den der lette, lækre effekt af en let cardigan. Og det, der så er sket, det er, at jeg har faktisk strikket det hele og mangler kun ærmerne. Og jeg er i tvivl om ikke, jeg synes, den er blevet for lille. Den er her. Og I kan se, jeg har lukket af for neden, så den er klar til ærmer. Men jeg kan prøve at se, om jeg kan tage den ud over, så kan det være, I kan se, hvad det er, jeg mener. Så må man jo så lige beregne, at jeg er lidt mindre ind under det her normalt. Men i øvrigt skal jeg lige sige, at meningen er, at halskanten til allersidst skal bukkes ned. Men det er faktisk i tvivl, om jeg vil, fordi jeg synes faktisk, den er meget fed i at stå op sådan. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Jeg synes, det ser pænt ud. Så jeg er faktisk lidt i tvivl, om ikke jeg lader den blive der, og så sætter en ekstra knap herop, så man kan lukke, eller man kan lade være med at lukke, og så have den sådan der. Jeg synes, det er meget fedt. Men jeg kan mærke, at altså, jeg vil sagtens kunne lukke den. Det er slet ikke det, men hvis I ligesom kan fornemme, at den glider lidt ud,
Jeg tror simpelthen, at den er den er for lille. Jeg tror, jeg bliver nødt til at travle den op. Det tror jeg, så jeg gør, for jeg kan mærke, at jeg bliver med at stå og hive i den. Og meningen er bare med sådan en cardigan, at den skal være stor og luftig. Jeg kan prøve at rejse mig lidt. Kan I se, den ryger herud, ikke? Og jeg skal blive med at hive den herind. Og det er også fint nok at lukke den der, men så bliver den altså bare stram bagtil. Og det var ikke det, jeg ville have. Jeg ville bare gerne have en cardigan, som hang, helt hen, og som var stor og lækker. Det, der mest irriterende, er, at jeg har lukket den af. Og den er også lukket af med italiensk aflukning. Og det har jeg prøvet før at pille op, og det er et helvede. Men jeg bliver nødt til det, fordi jeg kan mærke, jeg kan også godt blokke den, og så kan det være, at jeg kan give den lidt. Men det er bare ikke, jeg tror bare ikke på, det er nok. Så jeg tror, at det er en det er en ommer. Man kan sige, at heldigvis tager det ikke så lang tid, fordi det er på store pinde. Så det tog mig ikke lang tid at strikke det her, det må jeg sige. Så, men man går alligevel lidt død i det, ikke, når man er nået så langt, og så finder ud af, at alt det, man har strikket, det var lidt forgæves. Så ja, det bliver nødt til at blive en ommer, det kan jeg mærke, og så strikker jeg den nok. Jeg overvejer oven at købe. Jeg skal lige se, hvor meget forskel der er på størrelsen. Det står måske faktisk her. Jeg har strikket den i small, kan jeg se. Og den er 99 i overvidde. Så den næste den er op på 106. Det er altså kun 7 cm mere i overvidden, og det kan jeg godt være i tvivl om, jeg synes, det er nok. Den næste er 113, og det er selvfølgelig så godt nok også lige pludselig et ordentligt stykke, den bliver større. Man kan godt være, den næste 106, det er nok. Jeg er helt op at strikke på pin 7,5, så det går da forholdsvis hurtigt. Men og så glemmer jeg at fortælle, at den er ikke kun strikket en tråd den her. Den er strikket en tråd den, og så to tråde af min almindelige mohair i farven My Way. For at komme strikkefast. Den strikkefast, den er helt op på, tror jeg, 12 masker. Så en tråd af den her er altså ikke nok. Så det er en tråd af den her, og to tråde almindelige mohair i. Så det bliver rigtig dejligt at pille op. Men sådan er det. Hvis ikke jeg får det brugt, så ligger det jo også bare, ikke? Så det er jo åndssvagt. Så der er et oppillingsarbejde. Det var sådan set det, jeg havde for igangværende. Jeg prøver at holde mig på lidt, men det er altså lidt svært nogle gange. Så har jeg valgt at tage lidt drømmestrik med. Det er ikke meget, men jeg har lige taget lidt, fordi der er nogle små ting, jeg er faldet over for nylig, som jeg synes, at jeg gerne vil vise frem, som jeg overvejer strik. Den ene er dem her. Dem her. De hedder Carla Lufferne. Og de er simpelthen så søde. Og de kan strikke sig meget forskellige. Jeg kan se, at de her vanter, de er strikket en tråd Mayflower Easy Care, eller en tråd Mayflower Easy Care Tweed, og en tråd Drops Alpaca. Brust Alpaca. Jeg havde en kunde, som var inde forbi for et par uger siden, og hun havde dem med, og det var hende, jeg blev inspireret af. Og de sad simpelthen så godt. Og jeg tror, noget af det, der gjorde det var, at hvis I lægger mærke til, at ribben herop, den er tykkere. Og det er simpelthen, fordi den er bukket om og syet sammen. Og det gør altså, at den holder det hele meget tæt. Og så sidder den bare rigtig tæt, den der vante. Altså, jamen, det er bare, de er bare rigtig lækre. Og jeg har prøvet at lave en strikkeprøve. Det var så i øvrigt til noget andet. Men jeg kunne meget godt lide farven, så dem overvejer jeg strikke i. Og den er strikket i en tråd af mit 100% jak, naturfarven, og en tråd hvid, ufarvet, mohair sport. Og det kom til at se sådan her ud. Der er sådan, jeg ved ikke om man kan, ej det er godt nok lidt svært at se det lys her. Der er lidt pudsigt lys her i dag. Men den har ligesom nogle hvide nister nogle steder. Det er nok lidt svært at se. Men det er i hvert fald rigtig lækkert. Og jeg tænker, at det går meget godt sammen med min nye hvide. Så dem overvejer jeg, at de er altså rigtig, rigtig lækre, de der Carla-luffer der. Dem skal I gå ind og tjekke ud. Jeg kan ikke huske, hvad hun hed. Og jo, det står der lige her. Det er Yarn Junkies.
dem der har lavet den. Jeg har ikke set dem før, men jeg faldt pladask for dem, dengang hun tog dem med ind i butikken. De var simpelthen super lækre. Så er jeg jo ligesom mange af jer andre røget ind i alle de her scarf og minitørklæder, jeg ved ikke hvad. Og der kommer simpelthen så mange af dem. Men jeg faldt over et, der var anderledes. Og det var faktisk, jeg faldt over det på Instagram, og der var et billede af en helt hvid en af dem. Åh, det var bare flot. Hold nu op, det var flot. Så jeg drømmer lidt om at lave det her i hvid. Den findes i to udgaver. Den hedder Annettes minitørklæde. Og den ser sådan her ud. Og man kan strikke den i den ene der med mohair i, og en uden mohair i. Og musetakkerne der, de er hæklet til sidst. Det har jeg aldrig prøvet, men det finder jeg nok ud af. Min plan er faktisk også at strikke det i hvid, tror jeg. Umiddelbart uden mohair, tror jeg. Men jeg ved det ikke rigtigt. Men hvis man strikker det uden mohair, det er den der model, der er der. Hvis man strikker det uden mohair, så kan man nøjes med en tråd fingering garn. Og hvis I går ind i min webshop, så har jeg under kategorier med de forskellige garn, og så har jeg faktisk en, der hedder fingering garn. Alt det, der ligger derinde under den, det kan bruges til det her tørklæde her. Den vil jeg gerne strikke. Så er Knit by Trine P. er kommet med et nyt scarf også, der hedder Eloise scarf. Og det ser sådan her ud. Og jeg synes, det er så sindssygt smukt et mønster. Og det skulle ikke være særlig svært, gør hun meget ud af at fortælle. Det bliver jeg nødt til at strikke. Og det kan jeg ikke finde ud af, om det skal være i hvidt. Fordi lige nu har jeg lyst til at have et både i hvidt og i blåt og i gråt og i brunt og alle farver. Og med mohair og uden mohair. Jeg skal lige prøve at se selv. Når du køber opskriften, så i hendes opskrift, der har hun altså hele det her stykke, der er her. Det er fyldt med garnidéer til, hvad du kan bruge der til. Og det er alt fra fra cashmere garn til cotton wool til mohair. Alt muligt, du kan bruge der til. Den tror jeg altså rigtig gerne, jeg vil strikke. Strikkefastheden er 28 masker i mønster. I mønsterpinden. Men jeg synes, det er værd at gå ind og kigge på. Det er simpelthen super, super smukt. Trine, hun er rigtig, rigtig dygtig, synes jeg. Og jeg synes, det er dejligt at prøve noget andet end de sædvanlige fra Petit Knit. Det synes jeg er meget fedt. Jeg kommer ikke med mere idéer den her gang, fordi jeg har simpelthen hovedet fuld af idéer. Jeg har kigget alt for meget på Instagram og på alle podcastene for nylig, og det gør bare, at mit hoved er bumpet, og jeg har gemt så sindssygt mange inde på Instagram. Det er helt vildt. Altså, den er frygtelig, den der, man kan trykke på, og så kan man gemme det opslag, fordi det gør bare, at det er skide svært at vælge, hvad det er, man skal strikke. Men jeg har jo også min Stockholm sweater, der skal have ærme, ikke? Og så har jeg den her skide Sunday cardigan, der skal pilles fuldstændig op og startes forfra på, fordi jeg ville rigtig gerne have den, og det vil jeg gerne have her til vinter, så jeg kan bruge den. Så jeg må i gang. Sidste gang, der spurgte jeg en del af jer med hensyn til garnidéer til babystrik, og der er nogle af jer, der har kommet med idéer, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Tusind tak for det. Naboen har født, og der blev det almindeligt tøj, jeg købte ned i en tøjbutik til dem. Og de andre, hun skal først føde omkring jul eller nytår. Og jeg kan bare mærke, at jeg ikke er så tændt på det babystrik. Det er jeg bange for, at jeg ikke rigtig bliver, før jeg selv en dag skal være mormor eller farmor. Kan jeg mærke, det tænder mig bare slet ikke. Det er så yndigt, og det er så lækre små projekter og sådan noget, men jeg kan bare ikke komme i gang. Og hvis jeg går i gang, så går jeg død undervejs. Og så tænker jeg bare, ved du hvad, så må det blive liggende. Så må jeg købe mig til noget. Jeg gider simpelthen ikke, kan jeg mærke. Og så skal man heller ikke gøre det, tænker jeg. Jeg har lidt indkøb.
sådan sker det en gang imellem, når man kommer på Fanø. Og dem vil jeg gerne vise jer. Nogle er bedre end andre. Der er selvfølgelig det nye line, nummer 15. Det er rigtig, rigtig fint. Jeg er altså ikke fan af deres nye look på deres tidsskrifter. Det må jeg indrømme. Jeg synes, det virker... Jeg ved godt, det virker mere bogagtigt med det nye her. Der er mere plastikagtigt i, men jeg synes bare ikke, det er lige så lækkert. Det må jeg indrømme, det synes jeg ikke. Jeg føler også lidt, at de er gået lidt væk fra de... Altså, billederne er stadig smukke, men jeg synes, de er gået lidt væk fra det æstetiske, de havde. Altså, sådan nogle rigtig feel-good billeder. Der er lidt af det, men der er bare ikke så mange af det mere, synes jeg. Det er ikke, jeg ser ikke dem her som feel-good billeder. Jeg mangler det der med, at de sidder et eller andet lækkert sted, og der er også mange unge kvinder i det her, altså, nu skal jeg lige prøve at se. Altså, de piger, der bliver taget billeder af her i, er meget unge og tynde og smukke, og det kan jeg bare ikke rigtig forholde mig til. Jeg vil gerne tilbage til normale kvindestørrelser og almindelige udseende damer. Men altså, det får mig ikke til at stoppe med at købe dem, fordi nu har jeg dem alle sammen. Ja. Men der er ikke nogen her i den her gang, som jeg er blæst bagover og tænker, at det vil jeg anbefale. Fordi ja, jeg synes ikke, den er så god den her gang. Så er det sagt. Så har jeg fået købt den her Nærvær. Bogen. Af Anna-Sophie Nørby Velling. Og den er også fin. Jeg skal lige prøve at se. Men det er meget oversized, mega, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men I kan ligesom se det her på billedet. Jeg har købt den, fordi jeg har også mange, der kommer i butikken og ligesom gerne vil kigge lidt i bøgerne, eller vi skal finde noget inspiration. Altså her bliver det mindst at bruge nogle piger med nogle former, og det er jeg fandme glad for. Men det der, det kommer jeg aldrig til at gå i. Det gør jeg altså ikke. Og sådan synes jeg generelt, det er her i. Jeg synes ikke, der er så mange opskrifter, som... Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det her. Det gør jeg altså ikke. Jeg synes ikke, det er kønt. Og skal jeg være helt ærlig, så gik det nok lidt stærkt. Så ja... stod jeg med valget i dag, så havde jeg ikke købt den. Der er et par enkelte trøjer i, som er meget smukke. Den der, for eksempel. Den kan jeg godt lide. Men sådan noget mønsterstrik kan man få mange steder. Men sådan noget her, det kommer jeg ikke til at gå i. Og sådan synes jeg altså faktisk, den er mest. Så jeg vil sige, at jeg tror, uden at skal sige for meget, så tror jeg, at den er henvendt meget til det yngre publikum. Store pinde, stort strik, som jeg synes absolut ikke, der er noget her i, der klæder nogen, som er større i det. Selvom jeg synes, det er dejligt, at hun har sat store piger i noget af tøjet, så tænker jeg ikke lige umiddelbart, at jeg synes, det er noget, som vil se godt ud, hvis man var lidt større. Men det kan man jo selv finde en mening om. Men nu har jeg i hvert fald vist lidt derfra. Så har jeg købt den her, der hedder Mine Islandske Svætre. Og den er faktisk rigtig lækker, synes jeg. Igen ryger jeg jo lidt ud i et problem i, at mange af sådan nogle islandske svætre, det er på større pinde.
Og det er lidt svært med mit garn. Men efter jeg har fået... Efter jeg har fået det nye 100% jak, så kan vi ramme lidt flere, vil jeg sige. Kom lidt længere op i strikkefasthed. Fordi hvis du så sætter en mohair sammen med dem, jamen så ryger vi op på de der 18-19 masker. Prøv lige at se en lille fis, der er med i her også. Og altså, her kan vi godt tale om æstetiske billeder. Her, der synes jeg virkelig, at, at der er nogle dejlige billeder i. Prøv lige at se det her. Og der er altså, her er der trøjer eller svætre i til både børn og voksne. Så der får man lidt af hvert her i. Men ja, det er på store pinde, men er man lidt lobby-fan og sådan noget, jamen man kan jo sådan set også bruge drops ære. Så tror jeg, at den er ret lækker. Der er nogle fede mønster svætre her i. Det er der, og billederne de er rigtig lækre. Jeg elsker sådan et billede. Jeg synes, det er så smukt. Så det er i hvert fald en mulighed til store pinde. Men det fortsætter det lige, fordi jeg skulle også have den her friluftsstrik. Prøv at se bagsiden. Jeg synes simpelthen, den er så sød. Friluftsstrik henvender sig til både mænd og damer. Og lige nu er jeg lidt i tvivl, om jeg kan huske, om der er til... Og der er til børn der i også. Der var jo de der to selvfølgelig. Det havde jeg jo lige glemt et øjeblik. Så der er faktisk friluftsstrik af en bog til hele familien. Der er også sokker i. Den her synes jeg er rigtig smuk også. Den der. Det er igen på de 18 masker, men det er jo så det samme, hvis vi ligesom... sætter nogle tråde sammen. Noget mohair vejer jo ikke så meget. Så kommer det jo til at fungere, ikke? Hun er der så yndig, yndig, yndig. Der er også hele dragter i. Der er en anden en til mand og barn her. Men ja, igen, det er til store. Der er vandre i. Må jeg lade være med at vise. Sådan der. Ej, der stod ikke så meget af det, tror jeg. Der er også en fed cardigan her til mænd. Det, jeg synes, der er fedt ved de nye bøger her, jeg har fået fat i, det er, at der er kommet mænd ind i billedet. Jeg mangler ofte noget til min mand eller til min store dreng. Ikke? Og prøv lige at se der. Det er da for lækkert. Og det er der altså i den her friluftsstrik. Store pinde, men ikke 12 masker, nærmere de 18. Så den kan jeg godt anbefale. Jeg har købt lidt mere. Jeg har købt den her vikingestrik. Og der har vi igen en bog, som går både til børn og voksne. Der er nogle fede ting i. Der er sådan en som den her til manden din. Der er faktisk ret mange svætre i her til mænd, synes jeg. Sådan en som den der, synes jeg også er lækker, ikke? Og det synes jeg, at vi har manglet lidt. Ah, prøv lige at se den her. Den tror jeg sådan en, som min dreng på 16, han ville synes var rigtig fed at have. Og jamen, jeg kunne bare blive ved. Prøv lige igen. Ikke? What's not to like? Skal jeg lige se, om jeg kan finde et par dametrøjer? Jamen, der er så meget lækkert i den her. Det er helt vildt. Prøv lige at se den her cardigan her. Den her.
Hvis ikke du har den, så synes jeg, du skal købe den, hvis du godt kan lide svætre. Norske, eller ikke norske, nordiske svætre, vil jeg sige. For den er fyldt med, som de skriver, jamen det hedder jo også vikingestrik. Og ja, det er det bare. Altså, der er mønsterstrik, og der er snoningsstrik med et vikingislet. Jeg synes, mange af de snoningsstrik, de har der i, det er snoninger, som går hen og minder om runer og de ting, de brugte tilbage i tiden. Den er altså lækker. Den sidste en, jeg lige har fået ind ad døren den anden dag, det er den her Fynsk Forår af Annette Danielsen. Og det var, fordi jeg så den på en podcast. Der var en af de andre podcaster, der havde købt den, og det blev jeg faktisk inspireret af. Det, der er fedt med Annette Danielsen, det er, at mange af hendes opskrifter passer til mine garner. Med undtagelse af denne her, som har en strikkefasthed på 14 masker, og som jeg selvfølgelig er blevet fuldstændig tosset med. Den tror jeg bliver nødt til at købe noget tyk garn til for at prøve at få strikket, fordi den er helt vild med. Men som sagt, så mange af dem her, de passer til mit garn. Igen er det meste af det er fingering garn, og der kan I gå ind i den kategori, der simpelthen hedder fingering. Den er også elegant, den der, synes jeg. Jeg synes virkelig, der er nogle... Altså, jeg håber ikke, I bliver trætte af, at jeg sidder og viser billederne. Jeg ved, at nogle gange, når jeg ser podcast i hvert fald, og folk har købt nogle bøger og fortæller om den, så synes jeg, det er rigtig fedt, når de gider vise nogle billeder derfra, fordi så bliver man inspireret til at sige, okay, er det en, jeg skal gå ind og kigge noget mere på nettet? Eller er det en, hvor jeg tænker, jeg er slet ikke til de der svætre eller til det der strik, så det gider jeg slet ikke, det er ikke noget for mig. Så jeg elsker, når folk lige viser nogle billeder derfra, så man ligesom får en idé om, hvad det er, den indeholder. Og jeg synes, den hedder Fyns Forår, og jeg ved altså ikke, hvornår den er udkommet, men den er nok udkommet i foråret. Men jeg synes faktisk, den er rigtig lækker. Der er nogle pæne ting imellem her. Så den kan jeg mærke, at den er jeg også rigtig glad for, og tænker, at det er også en, jeg bliver nødt til at strikke noget fra. Det er det helt sikkert. Der er godt nok en her, der er på meget tykke pinde, så det kan hun altså også. Men smuk er den. Så jeg vil sige, at ud af alle de bøger, jeg har haft med, der er Vikingestrik og Fyns Forår. Det er klart de to, jeg allerbedst kan anbefale, hvis man skal vælge. Det er det. Noget af det sidste, jeg lige vil snakke om, inden vi lukker ned, det er, at jeg har jo mit mørke jagt, som I kender det, på de 400 meter. Og har fået det nye garn hjem, jeg også har fortalt om, som er det mørke jagt, men hvor det løber 330 meter. Som er den der lette sport weight. Og der har jeg farvet et par nye farver på. Den farve, jeg fortalte om tidligere på Black Wolf, den har jeg fået farvet på den mørke jagt. Og igen, så er den ikke sort, den går over i sådan en koksgrå. Så har jeg fået for første gang fået farven Mysterious, jeg plejer at have på den almindelige mørke jakke. Den har jeg fået farvet på den her også. Det er sådan en meget mørk aubergine-agtig farve. De er selvfølgelig med på messen, også her i weekenden. Så tror jeg ikke, jeg har fået vist, at jeg på minkgarn har fået farvet en ny farve, der hedder Karamel. Og den er virkelig sådan... Hvis I kender til det slik, der hedder fudge, den har den farve. Fuldstændig den farve, som det. Og den har jeg fået farvet på mit mohair sport også. Så det kan mixe og matches. Og det her er jo den farve, kan jeg se, som folk er rigtig glade for at strikke til de nye scarf, der er kommet. Så den måske skulle man overveje selv at smide sådan en på pindene i bare den her, eller måske dem begge to til sammen. Dem synes jeg er rigtig, rigtig lækre. Jeg ved, Sandra derude nu, jeg tror, hun sidder og savler, fordi Sandra elsker brun i alle nuancer. Så måske det var noget, Sandra. Så har jeg fået farvet min beach house. Har jeg ikke haft farvet på, på den tykke mohair. Ja, tykke er det ikke, men længere, langhåret mohair. Så den er kommet. Og ja, som jeg fik nævnt, så er Black Wolf er der også.
som kan sættes sammen med den mørke jakke også, for eksempel. Så jeg farvede en ny gul. Den har lidt samme farve som min gamle en, der hedder Pineapple. Men Pineapple er lavet i en meget, meget lys, meget, meget lys gul. Ikke at den er skarp, tværtimod, så tangerer den over til næsten at blive sådan cremet hvidagtig. Hvor den her, den har fået noget kun mere farve, og er blevet sådan rigtig varm i det. Sådan lidt. Jeg synes, den ser lidt forkert ud. Fordi jeg synes, den ser meget gul ud på jeres. Og den er også gul, men den er lidt mere honningagtig. Den er sådan varm, varm gul i det. Jeg synes, den er rigtig lækker til efteråret her. Det synes jeg altså. Den kan noget. Og den skulle også gerne ligge i webshoppen nu, så vidt jeg husker. Så det sidste, det passer ikke, jeg er ikke helt færdig. Der er nok flere af jer, så vidt jeg ved i hvert fald, der følger 50 Fabulous, den dejlige Pia. Og Pia er i gang med at lave min adventskalender, hvis man kan kalde det til jer. Fordi jeg har ikke været hoppet med igen i år desværre, ikke hoppet med på bølgen med adventskalenderen. Men jeg kunne godt mærke, at jeg havde lyst til at lave et eller andet til jer. Så Pia og jeg er gået sammen. Jeg leverer garnet, hun leverer opskriften. Og den 24. november kan man inde i min webshop købe kits til den julesvætter, I nok har set, hun har lagt op. Jeg tror også, jeg har lagt nogle billeder op af den. Men den er i teststrik nu, og den kommer. De farver, der hænger helt herover fra den der brunlige farve der, til den mørke brun over i grå og blå, over de grønne, over i aprikos, lyserød og helt rød. Det er den, jeg bruger der til min single alpaka. Og her kan jeg lige vise jer et par af de farver. Den hedder Christmas Night, og den hedder Snowfall. Den ved jeg, der er nogen, der er ved at teste strikke i de farver. Så har jeg en, der hedder Freezing Cold. Den er rigtig smuk sammen med hvid i øvrigt, men kan også sagtens bruges sammen med en grå. Eller den mørke. Så har jeg en rød, der hedder Christmas Heart. Og igen, super smuk sammen med de grå farver her. Og så har jeg den sidste her, der hedder Christmas Tree, som igen, synes jeg, er rigtig smuk sammen med de grå. Så hvordan det lige kommer til, hvordan jeg lige laver de kits, fordi der er også noget med størrelse og sådan noget, eller om jeg bare siger, at hvis man køber minimum 3 fede, så får man opskriften med gratis, eller hvordan, det skal jeg lige have fundet ud af, men det kommer selvfølgelig til sin tid. Som sagt, så bliver det udgivet den 24. november. Satser vi stærkt på i hvert fald. Ja, det sidste, jeg vil fortælle, det er, som sagt, i morgen kører vi mod Kreative Messe i Fredericia, som har åbent fredag, lørdag og søndag. Vi står på samme stand. Hvis du har været der før, så står vi på samme stand, som vi gjorde sidste år. Jeg kan ikke huske standnummeret lige nu, men det er sådan set inde midt i det hele. Jeg vælger at sætte alt mit. Jeg har jo de der to slags mohair her. Min almindelige mohair, og så har jeg min langhårede mohair. Den der hedder mohair sport. Alt mit almindelige mohair, det bliver sat ned i løbet af i dag. Således at hele weekenden over på messen, så bliver det sat ned. Det samme gør mit baby sui alpaka. Det bliver også sat ned. Så allerede fra i aften af, så kan I gå ind i min webshop og købe det til nedsat pris. Ellers så tror jeg ikke, der er så meget. Jeg har farvet en masse i det sidste stykke tid, så der er webshoppen skulle gerne være godt fyldt op med masser af farver. Uffe er med som kvikkasse. De fleste af jer har efterhånden mødt ham på de sidste par messer. Han er også med som kvikkasse den her gang. Og jeg bliver den eneste, der står dernede, så det kan være, der bliver lidt ventetid. Men der er sparetider, så jeg kan ikke have nogen medarbejdere med. Så det er mig og Uffe, der står for det, og han kan altså ikke rådgive i strik, endnu i hvert fald. Jeg tror ikke, han kommer til det, fordi han kommer aldrig til at strikke. Men det bliver mig, der rådgiver, så I må have lidt tålmodighed dernede. Vi har jo hele dagen dernede, så vi skal nok nå det. Vi skal nok nå det. Ellers så tror jeg, det er ved at være slut herfra. Jeg vil begynde at sætte nogle banderoler på det sidste garn, der står i kasser nede ved siden af mig, for at mærke det sidste garn, og det er ufarvet, der skal med, og
ligesom få styr på tingene. Og så alt det her garn, der hænger bagved, det skal op på mine, mobile enheder, så de er lige til at køre ind i lastbilen i morgen tidlig. Så der er lidt arbejde forud, men jeg tænkte, at I lige skulle høre lidt fra mig, inden vi mødes i Fredericia. Så, men ellers må I have et rigtig godt efterår derude. Jeg håber på, at vi ses en gang i slut november, start december. Måske med en lille ny wuff. Så, men have et godt efterår derude, og jeg håber, vi ses nogle af jer i hvert fald på kreative dage i Fredericia.